står han igen. Manden med timeglasset. Han er kommet tilbage for at hente Inge. Johannes, gå i din seng. Se, nu kunne han kende væggen. Hiv lygterne på doktorens bil. Johannes, Inger sover jo nu. Der er ingen fare mere for hendes liv. Det er lige. Han hug fejl. Hug imod. Doktoren, nu bakker han ud. Vil du stanse? Kom tilbage. Ved du? Du skal. Han vil ikke. Så gå der. I troens time bliver du nødt til at bringe hende tilbage. Ja, Johannes, lad så det være godt. Så. Nå, døde hun da. Hvad? Hun sådan pludselig sammen i søvn. Inger død. Du lever. Nu lever du. Det er dine nerver. Dokteren var jo lige inde. Så kom der selv at se.